Gladsaxe Company House er Pension Danmark og NCC's bud på fremtidens bæredygtige byggeri, hvor ca. 90% af materialerne kan genanvendes. Byggeriet indeholder et multifunktionelt og fleksibelt kontorhus, hvor indretningen nemt og hurtigt kan modelleres, så det matcher brugernes behov. Det betyder, at vidt forskellige virksomheder kan have kontorfaciliteter i huset på samme tid. Huset har tre vinger, som fra fjerde sal samler sig i et stort atrium op mod store glaspartier i loftet. Der er fra starten tænkt i bæredygtighed, og huset er som det første kontorbyggeri i Danmark tildelt bæredygtighedscertificeringen DGNB Platin. Det indebærer, at huset lever op til de konkrete mål, som er formuleret i standarden, både når man kigger på miljøbelastning, totaløkonomi, teknisk kvalitet og social og funktionel kvalitet. Husets sociale kvaliteter handler om trivsel, akustik, udearealer, luftkvalitet, kunst og arkitektur, mens de miljømæssige kvaliteter handler om materialers påvirkning af nærmiljøet, deres genanvendelsesmuligheder samt energi og vandforbrug. For Pension Danmark og NCC er Gladsaxe Company House et godt eksempel på, at der er god mening i at bygge og investere i bæredygtigt byggeri. Det er en god forretning for alle parter, fordi der nu og i fremtiden vil være efterspørgsel efter den type ejendom. Og ikke mindst giver det god mening i forhold til den store klimadagsorden.